kiss for you. Hey alle sammen, og velkommen til endnu et afsnit af Prison ude på vores kanal. Og simpelthen. Det her, det er et ganske nyt sted, vi står. Og I kan sikkert allerede læse, hvad der står over os. Der står, velkommen til mecraft.dk. Og der er sikkert allerede mange af jer, der har hørt om den server, fordi at det jo er vores. Og til jer, der har set vores sidste Prison-afsnit, det var simpelthen der, hvor det lykkedes for os at slippe ud af Freakyville Prison med de planer, vi havde lagt os sammen med Judex. Og det gik jo rimelig godt. Her står Gurli, som er Emils grisebasse. Hello. Og der er Duffy, som er min lille hundevalp. Og vi kan faktisk skride på dem, men det synes jeg ikke, at vi skal, Emil, fordi det er lidt overpowered. Ja. Men i hvert fald. Velkommen til endnu et afsnit Prison. Yes. Og vi kan lige hurtigt give en rundtur af spawner, så imens vi lige fortæller, hvad det egentlig er, vi er på her. Ja, altså, det vi er på, det er jo en prison server. Og lige inden I begynder at spørge om, hvor freaky vil det blive af, og om vi så stopper prison-serien, det gør vi overhovedet ikke. Altså, det er også sikkert, at vi kommer til at optage på freaky vil igen. Det her, det er sådan set, vi har rykket herover for at gøre episoderne mere spændende for jer, fordi episoderne før, han blev mere sådan hen efter vejen, lidt kedelige, synes vi, og hvor det bare handler om at skaffe penge og høste en farm og sådan noget. Ja. Så, men vi rykker herover på MeCraft for at gøre tingene lidt mere spændende for jer. Og I kan jo selvfølgelig også godt join den her server her, hvor IP'en er lige heroppe. Ja, nemlig fordi at det kunne være så super hyggeligt, hvis det var, at I joinede her og spillede sammen med os. Og det skal også lige siges, at alt byggeriet, det måske ikke er det mest professionelle, taget i betragtning af, at det er en prison server, hvor der skal være mange detaljer osv. Men det skal siges, at mig og Emil har bygget alt det her op 100% selv. Og det er det, som vi finder charmerende, fordi at når der spiller en masse af vores subscribere herpå, så synes vi, at det er charmerende, at det er os, der har bygget det hele. Ikke os? Os, der har bygget det hele. Os, ja. Og det har selvfølgelig også taget en del tid. Men vi håber da, at I vil join og hygge en masse med os. Vi kommer som sagt til at optage Prison herinde i nogle tid, og så kommer vi også til at streame herinde i og perioder. Vi kommer til at starte nede på niveau, altså nede på niveau med jer. Ja, sådan så jeg skal følge med. Men vi skal i gang, Mikkel, og vi kan lige virkelig hurtigt gennemgå spawn her. Her der er der bare lige en lille tutorial til, hvordan man undgår, at folk bokker sig ind i sin celle. Eller i sit rum, fordi det her, det er et fængsel. Det her, det er et fængselshotel. Ja, nemlig. Og det her, det er, det kaldes hotelværelser. Til jer, der så vores sidste prison video, så fortalte vi, at det var hotelværelser, som man faktisk boede på. Og det her, det er, hvordan man undgår, at folk bokker sig ind. Men det kan I jo tjekke ud, når I joiner serveren. Hvis I joiner serveren, så kan I jo tjekke det ud, fordi der er... Ja. Det er jo også den her server her, som vi slap ud fra Freakyville for at komme ind på. Ja, nemlig. Og det kan man jo se her. Det kan man se her, ja. Det er Judex's hoved, det er Emils hoved, og så er jeg helt dernede, fordi jeg kommer lige i halene. Men i hvert fald, så er der lidt ting her, som man kan købe ind på vores webshop. Man kan købe nogle kæledyr, ligesom Emil, han har Gurli her, og jeg har der Duffy. Så kan man købe en rank og sådan noget. Ja, men det kan I jo også tjekke ud med at skrive den command der. Men vi skal ind i C-portalen her, fordi at vi er rank C, som I kan se ud i siden. Og det er simpelthen for, at vi sådan så I kan følge med os. Det er derfor, vi starter nede i C, fuldstændig forfra. Ja, du kan lige prøve at se her, Mikkel. Nå, vi kunne ikke gå ind i A-hotellet og B-hotellet, og det er simpelthen hoteller, som har bedre forhold og sådan noget. Ja, nemlig forholdene, det bliver bedre og bedre, og vi regner også med, at det bliver sådan, så det bliver 1-stjernet hotel, 2-stjernet hotel og 3-stjernet hotel eller sådan noget. Ja. Men i hvert fald, det her, det er C, der står velkommen til C-hotel, og I kan selvfølgelig tjekke alt det her ud, fordi I kommer ind i C som det første jo. Vi kan lige så godt sige det, som det er. Vi har lige snydt lidt. Eller vi har ikke snydt, men vi har lige givet os en donatorrank, som gør, at vi bedre kan komme i gang og sådan noget for jer derude.
Og så har vi gjort os usynlige, så folk ikke kan se os lige nu. Ja. Fordi at som man, når man ejer en server, så bliver man rimelig meget spammet i chatten med, at altså folks problemer online, at de ikke lige kan finde ud af, at dit og dat, altså. Ja, og det er simpelthen derfor. Og i fremtiden, så kommer vi nok til at være synlige. Nu er vores pets synlige, I kan se, der er folk, der render rundt og kigger lidt på dem sådan underligt. Men hvad hedder det, vi kommer også selv til at være synlige i fremtiden, sådan så I ligesom kan følge rundt med os, hvis det er, I vil det, og hugge lidt fra minerne af med os og så videre. Hygge rigtig, rigtig dejligt med os. Men i hvert fald, I kan se, vi har $100, og det er det, man starter ud med. Wow, der var lige lidt lag der. Det er det, man starter ud med. Og så nu skal du købe noget her jo, Mikkel. Nej, det er rigtigt. Oi, der er nemlig what? Sådan en fætter. Oha. Oh, hvor lækkert. Drop. Yes. Hold nu op. Okay. Jamen, det var... Så fik det vi noget af det. Det var da successful. Skal vi så ikke bare... Jeg ved ikke, om du har en pickaxe. Ja, nej, men jeg har en. Jeg fik lige en. Ja, men jeg fik også en. Jeg fik faktisk et diasvær. Ja, men det her, det er donatorrummet. Det er donatorrummet. Eller donatorshop. Og ja. Og vi har faktisk også allerede fået os en lille celle, fordi vi skulle lige starte lidt op, sådan så vi kunne starte ordentligt op, og ikke helt fra bunden af og så videre. Så der er en, der står og oi. Dropper item frames. Oi. Og lidt andet. Han stopper. Ja, jeg fik det. Jeg fik 35 seeds. Hånd op. Nå, men det er meget flink, det er ham, at han står og dropper til de nye, der er kommet her i C. Det synes jeg. What? Mikkel, jeg fik lige... Ah. Nå, nu skal vi ikke tage for meget for spillerne. Jeg tænker lidt, at vi prøver at hoppe ind i minen. Skal vi ikke det? Jo, altså her til højre, der ser vi en mine. Ja. Sådan der. Ja, her ser vi en mine. Det ser så sødt ud, når den der gris der, den tøffer efter dig. Hej Gurli. Gurli gris. Men jeg kan se min, den er lige blevet reset. Så derfor så skal vi skynde os ind. Og det jeg egentlig plejer at gøre, det er at gøre det samme som ham der. Det er lige at hoppe hernede af for at se, om der skulle gemme sig nogle diamanter eller nogle emeraller. Ja, det plejer man, fordi at der er nok mange af jer, der spørger, hvordan skaffer man så diamanter og emeraller? Eller i hvert fald diamanter, det er nok det største spørgsmål, vi får. Ja. Og der kan vi jo så sige med overraskelse og lidt spændende, at der faktisk er diamanter i den her mine her, og der er cirka 3 diamanter her i. Det er lidt random, hvor mange der er her i, om det er 2, 3 eller 4. Der er i hvert fald nogle stykker her i, og nogle gange så er man heldig at se dem på overfladen. Ja, nemlig. Der handler det bare om at være hurtig. Ja, og det er også derfor, det er så mega sjovt at se, når mine den så resetter, og der er en diamant i overfladen for eksempel, så tonser alle simpelthen bare hen efter den dia. Det er rimelig sjovt at se. Men i B og i A, der er der i hvert fald emeraller også. Ja, det er der. Som man så kan sælge også. Så det er rimelig fedt. Ja, og til jer, der endnu ikke har forstået konceptet på den her prison server, det er simpelthen et fængselshotel. Og det står også ude i siden, som I kan se, der står fængselshotellet. Og det er simpelthen, at man har de her hotelværelser, som man bor på, og så... så er der også et bibliotek, som vi måske skal over se på i en anden episode. Fordi der er der nemlig en nørden Bob. Eller vi kan også godt se på ham her i den her episode jo. Jamen jeg tænker lidt, fordi vi har jo faktisk allerede benyttet ham. Det har vi jo. Så men vi jeg kan godt tænker, lige smutte forbi. Vi kan godt lige hurtigt smutte over på den anden side. Det er jo trods alt lige over på den anden side her. Der står biblioteket, hugger tjener penge. Og det er det samme her. Der er der 2 forskellige steder, hvor man kan sælge. En til donators og en til ikke donators. Og så er der her hug dine items. Nej, hug dig igennem biblioteket og sælg hvad du finder. Det er helt rigtigt. Det er helt rigtigt. Og der står her resetter hvert. Der står hvert 5. minut, tror jeg. Eller er det hvert 5. minut. Jeg tror det er hvert 3., eller så skal vi lige have det rettet, men ja. Men det er trods alt sådan noget som mig og Mivi, vi går og gør på serveren. Men så er der en rigtig, rigtig good looking man herover i hjørnet, som hedder Nørden Bob. Og han er rigtig nørdet, fordi han er en læsehest. Nu er den fuldført, kan jeg se nede i chan, fordi jeg har brugt den her forleden. Jeg synes, det er rimelig hyggeligt at rende rundt og klare de her missioner. Men den, når du højklikker på den, så vil den fortælle dig alt, hvad du skal for at acceptere den quest. Men ja,
det er sådan set det samme. Så kan du hugge her fra biblioteket, og så sælge dine bøger og nogle andre goder, der gemmer sig inde i biblioteket. Det er helt rigtigt. Ja. Skal vi prøve at hoppe hen til vores celle? Ja, dog skal jeg lige have... Jeg skal lige have skaffet nogle penge mere, fordi at jeg skal lige købe en vandspand. Den skal vi lige have med. Ja, jeg kan se, der er en vagt lige der. Er der det? Ja. Ham skal vi lige passe på så. Det handler nemlig om ikke at blive set, når man har ulovlig genstand på sig. Ja. Du skal lige have en vandspand. Eller hvad? Ja. Ja, og det har jeg råd til lige om lidt. Okay, super. Så kan du lige vise de ulovlige genstande, der er på serveren. Det kan jeg. Og jeg tror, jeg ved ikke om det er lidt af, jeg kan ikke huske det, er det varieret, når det er i A, B og C, eller er det det samme? Det er faktisk det samme, bortset fra hvis der er en sugarcane mine. For eksempel i B, der er der en sukkermine. Ja, det, jeg kan så se her i C, der er der så også noget sukker på tavlen der, men det... Så, sådan er det bare. Der var lige en ved siden af mig, der rankede op, kunne I høre. Står også i chatten. Men det er de ulovlige ting, og det er som sagt armor, våben og alle de her narko og weed og så videre. Og så er selvfølgelig en vagtstav, fordi den kan misbruges rimelig groft. Herinde der er isolation, lige derinde. Og så her der er der skråstreg rank op, det er hvis man vil rank op til B. Og det har vi meget snart råd til, skulle jeg lige til at sige. Vi mangler 49.000 eller andet. Men er du snart færdig, Emil? Ja. Jeg det var skal da lige super. Det. Sådan der. Det er som sagt, jeg synes de er rimelig søde, de her hunde her. Og altså jeg tror, hvad er det man kan købe af kæledyr? Er det ikke... Det er i hvert fald alle de der friendly dyr, som man kan få i Minecraft. Stort set. Men Ej, jeg stod bare hele tiden og solgte over ved den normale shop. Vi har jo adgang til donatorshoppen. Det er rigtigt. Nå, så kan jeg lige hurtigt vise jer, hvad der menes med det her flere rum her. Der er simpelthen, der står flere rum selvfølgelig, og så er der en masse portaler. Og I skal ikke blive forvirret over de her portaler her. Og der bliver godt nok PvP her, nu skal jeg lige passe på. Men jeg er usynlig. Men nej, det skal så. I ikke. Nej, det er vores derinde i 8'eren her. Inde i 8'eren. Ja. Men I finder bare en portal at gå ind i. Den som hedder flere rum 9, det er en flere etagers bygning, hvor at man så her i midten, hvis du lige prøver at kigge her. Ja. Der fører der så en trappe op til flere. Men det er her hvor vi har vores celle. Ja, det er flere rum 9, og det er også den sidste portal der er addet. Men vi kan lige hurtigt prøve at hoppe herind, ja. Og ja, vi er egentlig ikke noget meget længere end lige noget hen til Black Market, som vi viser i den her episode også. Ja, vi viser det selvfølgelig, men du skal lige tilføje mig til cellen, ellers så kan jeg ikke... Det er rigtigt, jeg lukker lige døren. Ja. Det gør man ved at skrive skråstreg AS. Man kan også bare skrive skråstreg AS, og så se commandsene til en celle, men så AS, add friend i et ord, og så Mikkel Trier, men så skal man stå inde i cellen. Ja, og det har du gjort nu. Ja. Så nu kan jeg faktisk åbne og lukke dørene, og vi skal lige hurtigt have vores... Der var lige noget, der sprang der. Var der det? Ja, vi mangler nogle fakler, kan jeg se. Det er fordi, at det her vand, der er det ligesom lige røg ned, og så ser du op. Puff! Jeg har faktisk noget cobblestone, så det kan være, at vi lige hurtigt kan crafte en ovn, og så få brændt lidt. Det vil være mega lækkert. Jeg sætter dem bare lige herop. Sådan der. Hvad er så, Gurli? Gurli kan godt lide vand, Emil. Yay! Men vi skal også lige have lavet en stige op. Ja, vi skal lige have lavet en stige op. Jeg tænker, den kan være lige her måske. Ja. Det er perfekt. Har du noget vi skal lige have det der lock der. Den må du endelig ikke crafte om til planker. Nej, jeg går tilbage. Og så skaffer jeg lige noget træ i biblioteket. For det her, der er nemlig også træ i. Super, så hugger jeg lige det wheat som vi har her. Og så kan jeg lige crafte det til brød. Hvis du lige kan flytte dig, Duffy. Sådan der. Men som sagt, så kan I se, man tjener måske ikke helt så meget ved at mine og så videre, men det, som man tjener allermest af, det er selvfølgelig ulovlighederne. Men hvis vagterne opdager det, så er det ude med en. Så er det simpelthen ude. Ja, forstået på den måde, at man selvfølgelig bare får det fjernet. Og det er ikke ulovligt i den forstand, at man bliver bandet og så videre for sommeren, men det er en del af hvad hedder det, spillet, ikke? Hvor ja, der er nogen, der tror, hvis de nu møder os
og at de så har noget, noget hjerneamor for eksempel, så bliver det helt bange og siger, du må ikke bande mig og sådan noget, men det er bare, at man skal passe på vagterne, fordi at vagterne, de skal sørge for, at der er orden på sagerne, på serveren, i gåseøjne. Og så handler det egentlig bare om at undgå vagterne med jeres ulovlige ting. Det er helt rigtigt. nu skal jeg lige se, om vi havde noget andet her. Vi havde noget weed. Den symboliserer noget weed. Sådan der. Jeg har nemlig lige sat to item frames op ind i vores, ind i vores lille hytte her. Ej, hvor lækkert. Som gør, at det ser lidt mere dekorativt ud end, end normalt. Mm. Men I kan se, at vi skal faktisk også have høstet over etagen der. Og lige indtil videre, så har vi kun lige brugt vandet. Eller vi har sådan set indtil videre kun lige hugget, hvad hedder det, bygget os op. Det var det, jeg vil sige. Ja, jeg kommer i hvert fald nu. Ja, det er super. Så kan jeg lige hugge det her imens. Sådan der. Og til jer, der måske er sådan lidt, fordi vi oplever mange, der ja, anklager folk om diverse forskellige ting. Om ulovlige, det står ulovligt på serveren med forskellige hackprogrammer og så videre. Så har vi faktisk et forum til det. Det har vi fået os. Og det kan I jo selvfølgelig besøge. Men det skulle gerne stå ind på serveren, hvad vores forum det er. Ja. Nu har jeg lige fået en masse bøger. Surprise. Surprise. Jeg har lige og fået. Og så nogle logs. Åh, hvor sødt. Hvor fedt. Sådan der. Hvor sødt. Hvor sødt. Jeg laver lige hurtigt en charcoal. Jeg har 7 brød. Men du kan prøve at se herovre. Der er 2 item frames. Og det ene, det er det diasværd, som jeg fik mig. Og det andet, det er et stykke weed, fordi det symboliserer, at vi er ulovlige. Sådan der. Men, og så kan vi lige hurtigt få plantet vores sita igen. Lige så snart, at du sætter en fakkel. Ja. Og det kan være, at du sætter den lige på den planke her. Og så måske en herop i hjørnet der. Der. Hov. Ej, hvor sjovt. Sådan der. Jeg kommer lige til at hugge derovre på satten. Og Urli, hvad laver du? Jamen han er helt vild med det der vand der, og det er Duffy bare, ikke? Han står bare og venter på, at der bliver plantet nogle frø, sådan han kan spise dem. Duffy for Harry Potter, Duffy for Harry Potter. Ej, stop. Det var det første Emil han sagde til mig, da jeg valgte det navn, men jeg synes det er så sødt. Sådan der, og så mangler vi selvfølgelig også lige op ovenpå. Nå ja, der har du plantet igen, eller hvad? Ja. Det er super. Så har vi jo sådan set plantet vores ting igen, og så tænker jeg lidt, at vi kan prøve at rende hen til det sorte marked. Tag lige et lille svær med mig her, fordi så kan det jo være, at... Nej, det gør vi ikke. Vi nakker ikke nogen, fordi vi er jo usynlige. Nå, altså, vi nakker okay, jo vi også. Har, Mikkel, vi har 12 brød. Ja, så tager vi det med. For, har jeg fået 6 af dem? Hov, nej. Du tog det igen, din snyder. Sådan der. Fedest. Okay. Så lad os se, hvad vi kan komme op på i vores penge. Vores dyr, de skal lige med ud. Sådan der. Er de med ud? Ja. Ja, så skriver vi bare /spawn. Duffy er blevet en smule mørk i huden. Er Duffy blevet mørk? Hvad er der lige sket med ham? Ja, det ved jeg ikke. Nå, det kan være, det ændres, når den kommer til spawn. Ja, men sådan der. Der går lige 5 sekunder. Så kan jeg lige vise, at vi ikke kan gå ind i B-portalen og A-portalen. Ja. Så, nu er Duffy normal igen. I kan se her, når vi ikke er i B og i A, så kan vi ikke gå derind. Simpelthen. Ja, det skal lige siges, hvis der er nogen af jer, der er i B og tænker på at ranke op i A, så A, det er fuldstændig anderledes i form fra B og C. Ja. Det er mere åbent og mere, hvad kan man sige, frihedenagtigt. Ja, det er sådan park. Faktisk, ja. Eller sådan parkagtigt. Jeg tror faktisk allerede, der er blevet lagt nogle billeder ud af på vores forum, så I kan faktisk hoppe derind og se. Så der er ikke mere mere, hvad hedder det, sneak peek af det. Men Emil, kommer du hen til det gamle laboratorie, hedder den her? Og ja, altså er du derhen eller? Vi kan måske lige hurtigt op det der. Ja, hvis de... Det er i hvert fald Black Market. Nej, der er en vagt, der bliver nakket her. Åh, nej. Ja, der var en vagt, der blev nakket. Sådan der, så står vi simpelthen i C-spawn, og altså i C-hotel-spawn, og vi skal hen til Black Market. Eller rettere sagt, det gamle laboratorie. Det er nemlig det, der hedder.
Det er nemlig det, der hedder. Og det er meget skummelt sted, så vi skal lige passe på med, hvilke typer, der befinder sig derhenne. Ja, I kan prøve at se alle de jerngutter, der kommer løbende der. Ja, det lægger en smule her, fordi at der er så mange spillere lige nedenunder os og så videre, så vi går bare stille og roligt. Se ham der, han kommer også lige løbende ud med jern. Ja, og der er også nogle farlige gutter her. Hånd op. Vi smutter bare igennem her. Sådan her. og så kan I se, det er rimelig skummelt, ikke? Og I kan godt se her, at der er stadig de her, hvor der er blevet brygget potions på. Så det er jo et gammelt laboratorium, der er spindelvæv oppe i hjørnet og så videre. Men vi skal have solgt vores brød. Så det gør jeg. Det gør jeg også. Okay, nu har jeg, nu skal jeg lige se. Jeg har 554. Og jeg har 610, så jeg har lige mere end dig. Men jeg tænker, at vi går tilbage. Og så prøver vi at gå ned i... Blandt andet, hvis vi prøver at gå op her, bare lige et smukik, så kan I se, der er også celler her. Eller værelser. Der er bare en himmelblåt loft, så det er meget lækkert. Men vi skal ned til vores celle igen. Ham der fætteren derovre, han har da vist noget rimelig sygt gear. Ja, det har han. Men det er der mange af dem, der har. De det her, kan man... ja. Man kan fiske bøger, det kan man så ikke se. Men så er det sikkert vagtarmor. Men det får vi fjernet her lige om lidt. Det er fordi, lige indtil videre, så med vagter, så er der sådan noget... der er noget, der lige blokerer, at man ikke får vagtarmor. Men når den her video her er op, så er det fikset. Simpelthen. Ja. Vi havde bare lige sat det fra. Så, men vi skal ind til vores celle. Og det var jo i flere rum 8. Kan jeg huske. Så er det bare her. Flere rum 8. Det skal lige siges, i B og i A, der bliver portalsystemet anderledes. Der regner vi kun med en portal til cellerne, hvor at der så bliver flere etager. Ej, nu er det Duffy, der godt kan lide vandet. Hej Duffy. Gurli, der står. Men vi kan jo prøve at se, at der faktisk er nogle stykker, der er vokset fuldt ud. Ja. Og vi skal også lige have tilføjet nogle trapper. Så det gør jeg lige. Ja, det er super. Og så tænker jeg snart, at vi afslutter det her afsnit af Prison. Og som sagt, så herinde på den her server, det kan godt være, at det ikke er Freakyville. Men til gengæld, så vil vi gøre dem så spændende. Fordi inde på Freakyville, der havde vi det sådan lidt til sidst. Jeg ved ikke, om I havde det på den måde, men vi havde det i hvert fald. På den måde, at vi lavede faktisk ikke rigtig meget andet end at rende rundt og tjene penge og bruge en masse tid i casinoet. Så der var ikke rigtig nogen proces i det, vi lavede. Og ja, det vil vi lave om på nu i hvert fald, når vi spiller herinde. Så det giver også nogle andre muligheder, når man ejer, kan man sige. Ja, vi vil i hvert fald prøve at gøre det meget, meget mere spændende for jer derude at kigge på. Det skal lige siges, den her første episode her, den er jo selvfølgelig lige for at vise jer, hvordan den her server lige hænger sammen, og hvad der kommer til at ske. Ja. Og næste afsnit bliver utrolig spændende, fordi den har vi allerede planlagt, og den bliver spændende, kan man godt sige. Ja. Så den håber vi da i hvert fald, at I vil se. Ja, så skal det også lige siges, at fordi vi har... vi er lidt klar over, at der nok er nogen af jer, der tænker, hvor den vores VIP-celle er henne, ligesom vi havde på Freakyville. For der var der jo nogen, der var så søde og ville donere til os. Og vi ved egentlig ikke endnu, hvor den skal være, og hvordan den skal se ud og sådan noget der. Men vi er nok klar over, at der måske kommer en celle et andet sted end lige her. Ja, men Emil, har du lagt mærke til, at Duffy har et pink halsbånd på? Ja. Er det ikke fancy? Jo, det er det. Oj, Gurli nikkede lige. Den nikker. Når du går sådan op, så nikker den. Det er sjovt. Nå. Men i hvert fald, jeg tænker også, at vi får sat en donationshopper ud her. Fordi det er der mange af jer, der godt kan lide at gøre, ligesom give nogle ting, som symboliserer jer selv, og så kan vi tage dem med i afsnittene. Så... Det kommer der helt sikkert. Og herinde, der kan man nemlig godt bruge anvendelse, så I kan nametagge lige det ved. Bare det overholder, de pæne ord. Der var lige nogle weed, der kunne hugges der. Men jeg tænker lidt, at vi afslutter afsnittet her. Og så håber vi på, at
at de vil join serveren og spille en masse herinde sammen med os. Og det skal også lige siges, at, at Judex, han, han spiller faktisk også herinde. Jeg skal lige det er der faktisk der. Mange YouTubere, der gør. Så ja. Det er vi jo det er vi glade for. Og nu var der lige en, en gut, der blev sat i isolation. Jamen det var der hele tiden. Der var mange, der blev sat i isolation. Ja, det kan jeg jo prøve at se der. Det. Hov, hvordan kan jeg være så dum? Hvad mener du? Det var fordi, at jeg satte en kiste under en, under en ovn, og så regnede jeg med, at jeg kunne åbne den. Ej, nej. By the way, Mikkel, den her kiste her, for at den skal virke. Nå, har du tænkt dig at sætte den udenfor her? Sæt hvad udenfor? Nej. Det var bare for at have en ekstra kiste, hvor vi kunne smække nogle ting ind. Nå. Det er fordi, den her orden er fuld. Eller det var den lige før, jeg tog bare lige noget træ og så videre ud af den. Så. Det er den her næsten også. Oj, der kunne I se, der var en, der rankede op til B, hvis I kigger grundigt hernede, Jan. Jeg ved ikke, om I kan se det, men Swagger Jonas rankede op til B. Så kan I se, der er en masse, der skriver tillykke og sådan noget. Det er. Oj, Mikkel. Det er mega sødt af dem. Ja. Har du noget træ? Jeg brugte faktisk lige, der ligger 4 stykker herinde, men jeg brugte lige 8 stykker på en kiste. Så okay. Ja. super. Og ja, det skal også lige siges, at, at hvis I gerne vil ansøge og så videre, så skal I ikke gøre det i kommentarfeltet på den her video. Det har vi fået. Vi har fået utrolig mange ansøgninger i kommentarfeltet. Så skal I også gøre det inde på vores forum. Ja, det er ikke så fedt at skulle læse kommentaren igennem, og så kommer der bare ansøgninger frem. Ja, det er ikke super fedt. Men jeg tænker lidt, at vi afslutter afsnittet her, og Mikkel, hopper ud af her, ja. Vi kan jo lige prøve at gå herop, og så se, jeg lige har sat en kiste til farming-tingene her. Åh ja, til farming-tingene, ja, det er smart, at den er herop. Ja, og den står oven på det stykke træ. Super, super duper. Så, så kaster vi bare de her ting derind. Sådan der. Vi er allerede tæt på at kunne ranke op, eller noget. Eller noget, ja. Ej. Vi kommer selvfølgelig til at, at det kommer selvfølgelig til at gå hurtigere, og også i takt med, at vi får bedre gear. Vi hugger nogle ting fra minen af, og så får vi noget armor, som gør, at vi faktisk er i stand til at kunne stå en masse folk ihjel, der er på vej til Black Market og så videre. Men ja. Vi skal nok lade være med at være for undmod, ja, selvfølgelig. Men med det sagt, så tror jeg, at vi skal til afslut. Ja, vi står herude foran vores smukke hotelværelse, som ikke er meget anderledes end alle andres. Så står jeg her med min mørke Duffy. Jeg ved ikke, hvorfor den er mørk, når vi har været derinde. Er det, fordi den har taget et bad? Så er den lidt fugtig. Det kan godt være. Ja. Nå. Vi siger i hvert fald tusind mange gange tak, fordi I gad at se med på det her afsnit af Prison. Og det var selvfølgelig inde på MeCraft, og I kan join serveren. Og ja, I så IP'en i starten på videoen, men den ligger også nede. Det er bare macraft.dk, og den findes også nede i beskrivelsen. Ja. Nemlig. Og så håber vi da, at I vil smide et like på den her video, hvis det var noget, som I synes godt om. Og husk endelig, at vi gør de her videoer meget, meget federe, end vores seneste afsnit Prison har været. Hvad hedder det? Inden fra Freakabilag. Fordi vi havde ikke så meget at kunne gøre derinde, andet end at tjene penge og alt det der. Men i hvert fald, så husk også at skrive en kommentar på videoen, hvis der var noget, som vi kunne gøre anderledes. Så kan vi ændre det til næste afsnit. Og så håber vi, at I ser med i næste afsnit af Prison. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Kan Chris og Bas også sige hej? Hej hej. Ja. Hej hej. Og hvor.